Mit navn er Erik. Og mit navn er Søren. Og vi er Det Danske Smøger. I dag vil vi vise jer, hvordan man laver cookies. Det her det er ingredienserne, vi skal bruge til at lave dejlige cookies med. Som I kan se, det første vi skal bruge, det er noget helt godt dansk økologisk peanut butter. Nej, jeg ved ikke om det er dansk, men det er. Og så I kan se noget kakao. Og nogle servietter. Papir. Og noget honning. Det skal man også bruge til cookies. Man starter med at putte servietterne ind i en skål. Sådan her. Og så skal man også lige bruge honningen ind i en skål sådan. Så rører man det godt, så det får en rigtig god facon. Og nu skal vi også tilsætte peanut butter. Og så rører man lidt mere. Og så skal man også sidst, det skal vi ikke bruge endnu det her. Chokolade skal vi bruge sidst. Det var de 2 timer. Nu skal vi til at slutte kakaoen. Ja, det er godt. Så skal vi lige røre lidt i det. Ej, se, det virkede. Det bliver faktisk til en slags vand, som jeg sagde. Eller som der stod. Så når det bliver til en slags vand, så det eneste, du skal gøre, det er, at du skal røre i, det ved jeg ikke, en lille smule tid. Og så hælder vi det op her. Så skal jeg ikke bruge den her. Så skal vi lige putte den her ud. Så skal vi hælde det op til det bliver et bestemt sted. Og det ser godt ud. Det er alt, hvad vi skal bruge. Resten, det smider vi ud. Så skal vi ikke bruge den her længere. Men nu skal vi piske i det her. Okay? Så det er sådan her, man gør. Så bliver det godt. Og så skal vi bruge sukker skal vi bruge. Ja, det er lige det, vi vil have. Så her er noget sukker. Så skal det hældes i her. Så jeg kan få noget ind. Er det nok? Nej, det er ikke nok. En lille smule mere. Godt, det skulle være nok. Vi skal nok ikke bruge det hele. Så når vi har det her sukker. Godt, så hælder vi det her ind til vandet. Godt, så har vi det her. Så skal vi røre i det igen. Så det bliver helt dejligt og sødt. Det er sikkert så lækkert. Ja. Se, det har en god sukkerfacon. Nu kommer vi til det sidste. Så nu skal vi tage den her. Så sætter vi den her. Nu sætter vi den på 2. Yeah. Så, nu har vi ventet de 10 minutter. Se, af en eller anden grund kommer der også tyggegummi. Men, ja, vi har de her lækre sprøde cookies. Dem putter vi op på tallerkenen. Og tyggegummiet, det bruger vi bare som noget pynt. Nu skal vi pynte tallerkenen. Ja, vi har cookiesen her. Nu skal vi så pynte den lidt. Vi tager den her finstang her. Lad være med at åbne den. Ellers virker pynten ikke. Og så tager vi den her. Og man skal gøre det her helt bestemt. Ja. Ellers bliver den ikke pyntet helt ordentligt. Og så virker det ikke. Nej. Og pynten, den skal smelte i 10 minutter. Så
Så sætter vi den lige på 2 igen. Og sådan her bliver det tilberedt. I kan se, når det har varmet der i 10 minutter, smelter det ned og bliver til lækkert tyggegummi. Og tyggegummi, det kan også spises. Men nu er det tid til at spise vores cookies. Tag dig nu sammen. Bare tag en bid. Nej. Spis den nu bare. Nå, okay. Godt. Skal vi lave mad i dag? Nej!